Så er vi ankommet til Prag, og her står vi i 33 grader, fuld af indhåndsmidt jakken. Vi skulle have en eller anden lejlighed deroppe, med terrasse første sal. Så er der parkeringskælderen indenunder, lukket, og manden han skulle komme om 20 minutter, men det er nok nærmere 45. Så vi står lige i skyggen og sveder lidt. Her er mælkeautomat i Prag, hvor du så kan trække flasken og have mælken. Det er meget fedt. Jeg var lige inde på den gamle jødiske kirkegård. Man må ikke slå gravstenen i stykker, står der. Man må ikke tage en højtale, man må ikke cykle rundt. Man må ingenting. Man må ikke tage stoffer. Så skal vi lige en tur blandt de døde. Så er vi på vej op til slottet. Vi har lige været ude at køre med tram. Jeg skal lige se, hvad tingene koster. Koster næsten gratis øl, ja. Det er nemlig rigtigt. Det lille tårn op, og her var vi ikke sidst. Vi fandt nogle billige øl. Det koster kun 9 kroner for en halv liter. Det er fint. Så skal vi indsøge om asyl. Så er vi tilbage i turistmiljøet igen. Og skal over broen, som alle skal over. Grine, hun er væk. Så har vi været på Skoda-fabrik. Vi må desværre ikke filme. Så nu får vi lige Skoda-restauranten. Nu får jeg lige morgen med. Og de fik 1200 euro. Om måned. Om måned. Når skatten var betalt. Og så havde de, kunne de tage bilerne. Eller dem kunne de lease for 1% af værdien per måned. Så det vil sige, at en Skoda Fabia, dem vil koste 100 euro om måneden at lease. Så fik de en masse rabatter, de fik noget at spise, og de fik noget skole, og de havde en egen kiosk, de købte mad i, rabat. Så skal jeg have en kaffe latte, og scramble eggs. Og det tager lidt over et døgn at lave en bil. Ja. Et billede fra Skoda Museum. Det er åbenbart LK, før det hed Skoda. Nu er vi kommet i knoglekapellet. Det skulle være for, var det ikke 40.000 mennesker? Det er cirka 50 km ude. Er det nord for Prag? Flere knogler. De har ikke rigtig vidst, hvad de skulle med alle de mennesker. Yo también vas a volver dos días a la villa, seguro que por aquí, a la de abajo.